Velkommen indenfor til denne uges automobil nyhedsmatiné. Jeg har masser af spændende ting på programmet til jer i denne her uge. Vi skal tale om Tesla, både fordi Tesla er blevet dømt i en sag, hvor de har været lidt nogle spadder. Sådan er det. Hans Down, det er ikke mig, der siger det. Det er ankenævnet for noget med biler. Så skal vi tale om bilsalg, der gør det rigtig godt. Så skal vi tale om priser, der er det lidt mere underligt med Tesla. Så skal vi tale om ny Peugeot 2008. Og vi skal tale om nye elmotorer i Citroën C4. Så skal vi tale om Dacia Picnic, og så skal vi tale om bilsalgstallene i april måned, hvor at, det ikke overraskende stadigvæk er Tesla, der går os. Men inden vi graver os ned i den her uges automobilnyheder, så skal jeg lige ønske Emil Thiem tillykke, fordi han har vundet en nøglering, fordi han signede op til Kuffert & Koehanskers nyhedsbrev i sidste uge. Og du kan stadigvæk signe op, hvis du vil. Det gør du. Ja, du kan set bare følge tutorial her på skærmen. Du går ind på websitet. Klik på linket op i hjørnet af billedet, så går du ind på Kuffert & Koehanskers webshop, så scroller du ned i bunden, og så signer du op. Og grunden til, at du skal signe op, det er, fordi så vil du få Early Birds tilbud på den nye bog. Fordi jeg har i den forløbende uge afleveret manuskriptet til tryk på volume 3 af Kuffert & Koehanskers automobilårbog, altså 2023 udgaven. Og i den forbindelse, der kommer jeg til at lave et Early Bird tilbud, men det er altså kun til folk, der abonnerer på nyhedsbrevet. Den ene gode grund. Den anden gode grund er, i forbindelse med lanceringen, der kommer jeg til at lave nogle fysiske book launches. Der bliver et i København den 14. juni, og et i Jylland hos My Garage den 1. juni. Og hvis du gerne vil være med der, så skal du også ind på websitet, skriv op til nyhedsbrevet, fordi så får du at vide, hvornår og hvordan og hvorledes derinde først. Det bliver noget med, at du køber en bog online, og så får du den signeret til selve launch eventet. Det bliver cirka en time med noget hygge, snak, bilsnak, noget godt at drikke til gangen, og ja, hvis du vil vide mere, så gå ind, sign op til Kuffert & Koehanskers nyhedsbrev inde på websitet. Det tror jeg var det, så lad os komme i krig med denne her uges automobilnyheder. Og lad os da bare gå lige på og hårdt på den her sag, hvor Tesla altså blev dømt. Det drejer sig om en mand. Han købte en Tesla Model 3. Den var han glad for. Den kørte den i 50.000 km. Der var ingen problemer. Så pludselig en dag, så havde Tesla lavet en opdatering af deres autopilotsystem, hvor det system, manden havde bilen, der brugte ultralydssensorer og radar, var blevet erstattet af et kamerabaseret system kaldet Tesla Vision. Det oplevede han som en klar forringelse af hans bils funktionalitet, men han kunne gøre noget ved det. Det var bare en over-the-air update, som Tesla havde besluttet og uploadet over natten. Det klagede han over, og Tesla kunne ikke. Man kan ikke tilbageføre, sådan man fik den gamle funktionalitet. Og så gik han til ankenævnet for biler, og der fik han medhold i, at det var en ændring af bilens funktionalitet, og Tesla fik en bøde på 5.000 kroner, som de dog har valgt ikke at betale. Fordi Tesla siger, at når man køber en Tesla, så skriver man samtidig under på, at man accepterer Teslas opdateringer og bilen. Og det er jo lidt interessant af principielle årsager. Jeg synes selvfølgelig, at når du kører en bil, så kører du den, som den er. Og hvis du testkører en bil med det gamle system, der var baseret på ultralydssensorer og radar, så er det ligesom den, du har købt ind på. Så kan de ikke bare bagefter, du har købt et fysisk produkt, gå ind og ændre funktionaliteten. Men det siger Tesla, det skriver man altså under på, når man kører bilen. Og for det fleste, i de fleste tilfælde vil man jo også opleve, at når der kommer en over-the-air update, så bliver ens funktionalitet, altså oplever man en federe oplevelse. Det er jo ligesom det, der er pointen med det. Men der er mange, der har brokket sig over det her Tesla Vision, og det gør altså ikke nødvendigvis funktionaliteten bedre. Men principielt er det interessant, fordi i fremtiden vil vi få flere og flere biler, hvor du kan købe ting online, og du kan opdatere bilerne online, og producenterne kan opdatere din bil online, hvor du selv trykker ja, uden helt at vide, hvad den der softwareopdatering nødvendigvis indebærer. Derfor er den her sag vigtig, og jeg håber rigtig, rigtig, rigtig meget, at Tesla altså vil gå ind og betale bøden for det første, og jeg synes, det er lidt arrogant at bare ignorere ankenævnet for bilers dom i sagen. Og så håber jeg, at man som bilist vil få bedre mulighed for at kunne vælge, så ham her ejeren kunne sige, ved I hvad, det er rigtig fint med jeres nye Tesla Vision system, jeg kunne faktisk bedre lide det gamle system, og min bil har den hardware, der skal til at køre det gamle system, så lad mig beholde det gamle system. For det her, det er lidt risky, især når man har en virksomhed som Tesla, som nogle gange ved den gode Elon Musk ved roret gør nogle ting, som godt kan være sådan lidt fra en forbrugersvinkel, måske sådan lidt, wow, skete det lige. Prisændringerne er det samme. Det har været rigtig, rigtig fedt, at priserne på Tesla er kommet ned. Det kan jeg kun bakke stærkt op om.
Men som forbruger, hvis du lige har købt en bil, og den så falder 30.000 natten over. Det er bare lidt en volatil virkelighed at skulle navigere rundt i. Og apropos det med prisstillinger, Tesla har faktisk lige hævet prisen en lille smule på Model Y. Det er ikke meget, jeg tror det er 5-6.000 kroner. Men det er stadigvæk det der med, at det hele er bare blevet noget mere usikkert. Og det er fint nok, hvis det er mobiltelefoner eller... hvad fanden ved jeg, skolemælk, men jeg synes bare, det er voldsomt, at noget, vi bruger så mange penge på, altså biler er danske husholdningers næst største investering, det er altså noget, det repræsenterer en gigantisk værdi, og jeg ved ikke, om man har lyst til at have et produkt, der repræsenterer så stor en værdi, som bliver udsat for så lemfældige behandlinger, måske lige frisk nok beskrevet, men det er altså tæt på, og jeg synes, den her sag fra Ankenævn for Biler, den understreger, at det er et område, hvor man i hvert fald skal have mere fokus, og hvor Tesla måske skal bruge lidt mere tid på at se tingene fra brugernes synspunkt, og ikke se det så meget fra den enevældige Musks synspunkt. Men hey, det er bare mit view på det. Men det er altså, Tesla, de er dømt, og de har ikke tænkt sig at overholde det, lige umiddelbart i hvert fald. De har ikke nogen kommentar til sagen. Ifølge finans.dk er der ingen kommentar til specifikke sager, men da de mener, at kunden har skrevet under på, at de må opdatere bilen, som de vil, over the air, så siger de, at de mener stadig, at de har retten på deres side. Så vi følger den til dørs, hvis der kommer nyt i den sag. Det her, mine damer og herrer, det er den nye Peugeot 2008, og den har ifølge Peugeot fået skarpere klør. Det er lidt et ordspil på deres logo, der jo er en løve. Anyways, den har faktisk fået skarpere klør, og den bil, vi allermest glæder os til, er alle de nye 2008'er, der kommer. Det er den elektriske, som får en ny elektrisk drivlinje i forhold til forgængeren. Batteriet er vokset ikke meget, men til 54 kWh, og det er ikke nødvendigvis branchens og klassens største batteri. Og det vil kun kunne oplade med 100 kW DC, og det er igen ikke overdrevet imponerende. Men der er også kommet en ny elmotor, den yder 156 heste, hvor forgængeren kun 136 heste, og den elmotor eller eldrivlinje er simpelthen mere effektiv end forgængeren. Det betyder, at den kører væsentligt længere på en opladning, så nu vil den få et WLTP-opgivelse på 406 km, hvor den gamle lå rodet, jeg tror det var ved 340 eller deromkring. Det vil sige, at vi kan have en realistisk forventning om, at i en ny elektrisk 2008 vil du kunne køre 320 km. På strøm om sommeren, og det er altså ikke dumt, det er i hvert fald en væsentlig opgradering. Men er det nok? Jeg ved det ikke rigtigt, det er stadigvæk industriens mindste batteri, altså konkurrenterne ruller alle sammen med muligheder for 60-70 kWh batterier. Så det bliver spændende at se, om det er nok. Det betyder omvendt set, at Peugeot formodentlig er i stand til at holde prisen en anelse lavere, end hvis de havde hældt et 65 eller 75 kWh batteri. Priserne kender vi desværre ikke endnu, men bilerne lander her til sommer. Og indeni er kabinen også blevet opgraderet væsentligt. Der er større skærme. Nu kan du få den med en mobiloplader, der lader med 15 watt i stedet for 5 watt. Og det er nogle af de der IQ trådløse ladere. Det har været sådan lidt en joke nogle gange, når du kører, hvis du både har kørt lydbog og over Bluetooth og navigation fra din telefon, og den har ligget der ladet, så lige før den har brugt mere strøm, end den har kunne lade. Men 15 watt, det er rigtig, rigtig, rigtig fornuftigt. Nye store skærme, rigtig fint. Peugeot's iCockpit, det er en acquired taste, men det der, hvor rettet det lille ret, og så har du tallene oppe i forruden. Og den kommer også med noget 3D-funktion i topudstyrsudgaven. Det er altså rigtig godt. Den kommer også både med benzin- og dieselmotor. Den kommer med 100 eller 130 hestes benzin og 130 hestes diesel. Og så kommer den i en hybridudgave, hvor man har opdateret en lang række ting. Og det skulle gøre, at den får op til 5% lavere brændstofforbrug i byen, og når du kører rundt på landet, så skulle den faktisk kunne køre og kun bruge benzinmotoren 50% af tiden. Altså lidt ligesom vi kender det fra Toyota Prius og Toyotas hybrider. Den får en elektrisk dobbeltkoblingsgearkasse. Det er interessant, fordi Peugeot har ellers kørt med automatgearkasser, altså traditionelle automatgearkasser. Så det bliver spændende at se, hvordan den kommer til at opleves i trafikken. Men jeg tror i Danmark, med de danske afgifter, så vil det klart være den elektriske udgave, som bliver mest interessant for de danske forbrugere. Og det er ikke kun Peugeot 2008, der får glæde af den nye elektriske drivlinje. Nej, både Citroën EC4 og EC4X får den her nye elektriske drivlinje fra Stellantis-gruppen. Igen et batteri på 54 kWh og en elmotor på 156 hestekræfter. Altså det er jo relativt ydmygt i forhold til konkurrenterne, men langt de fleste konkurrenter, der vil mindste elektriske motor være på 204 hestekræfter, og så stikker det ellers af, hvor lange er dem tilbyder både 3, 4 og 500 hestekræfter. Men hos Stellantis, så tror man ikke på det der hestekraftræs. Så man kan sige, 156 hestekræfter i en bil af B- og C-segment biler
er jo egentlig, altså det var jo nærmest en performancebil for 15-20 år siden, så det er egentlig ikke fordi, at det er let, og fordi elmotoren leverer masser af moment i bunden, så synes jeg egentlig normalt, at køreoplevelserne egentlig er fine nok, og så får du også en fordel i forhold til forsikring. I stedet for at komme og sige, at jeg skal forsikre min nye Model Y med 380 hestekræfter, så kigger forsikringsselskabet lidt på dig, særligt hvis ikke du er fyldt 30. Hvorimod dem her, dem kan du forsikre til samme priser, som du kan forsikre almindelige forbrændingsmotoriserede biler på, så måske der er noget ræson i at holde de der hestekræftstal nede. Jeg skal ikke kunne sige det. I EC4 og EC4X vil WLTP-rækkevidden på den nye rækkevidde, eller elmotor, være helt op til 420 km, så det er tanden mere effektivt over i Peugeot 2008. Og hvis du kigger på designet, så kan du se, hvorfor særligt EC4X har en meget sådan bagenden meget coupé-formet, sådan, så den ligesom skaber mindre drag bag. Det ved vi, at aerodynamik betyder enormt meget på elbiler. De her biler lander også en gang hen over sommeren. Vi kender ikke priserne endnu, men spændende at se, at der efterhånden kommer noget gang i den der elektrificering over hos Stellantis, fordi når jeg siger Stellantis, så er det Opel, Jeep, Citroën og Peugeot blandt andre. De har hængt en lille bitte smule i bremsen, og det er jo den samme drivlinje, som er i den nye Jeep Avenger. Så jeg håber, at de kan leve op til det, fordi det virker en anelse imponerende, at du kan køre 420 km WLTP kun på et batteri med 54 kWh. Men det er jo derfor, at sådan nogle som mig er sat i verden, bilanmelderne, så lige snart jeg får fingrene i dem, så skal de i den grad testes på, om det bare er, fis og ballade af fransk løgsuppe, at de kan køre så langt, eller om vi rent faktisk har nogle biler, som reelt set kan køre en 320, 330, 340 km på en opladning under danske sommerforhold. For det bør de kun, hvis WLTP'en er mellem 400 og 420 km. Og så er det tid til en picnic, nærmere betegnet Dacia Picnic. Fordi i år fejrer Dacia 10 års jubilæum i Danmark. Og man havde i mange år den her legendariske Dacia Picnic på Egeskov Slot på Sydfyn, hvor alle Dacia-ejere, der havde tilmeldt sig, kunne komme, og så kunne de få vådt og tørt i løbet af dagen fri adgang til Egeskov og fejre deres bil sammen med andre Dacia-ejere. Men corona satte en stopper for det arrangement, men nu er det altså tilbage. Og der er plads til 1.000 Dacia'er og op til 4.000 deltagere til årets Dacia Picnic, der finder sted i starten af september på Egeskov på Sydfyn. For at tilmelde dig, skal du selvfølgelig eje en Dacia. Hvis du kommer kørende i en Porsche eller Mercedes, så får du simpelthen ikke adgang. Det er egentlig meget fedt, fordi vi har alle de her Cars & Coffee arrangementer, Sports Car Together Day og alle mulige fede arrangementer, hvor man fejrer fede biler. Sådan biler, som kan få nogle bilentusiaster som mig op i det røde felt. Og der synes jeg altså, det er meget forfriskende, at Dacia bare vender den på hovedet og siger, det kan godt være, at vi bare leverer rumænske discountbiler, men vi vil også godt høre, at vores ejere kan fejre deres bil sammen, og derfor så rykker de simpelthen til Egeskov i starten af september. Hvis du vil være med, ned til din lokale Dacia-forhandler, du skal selvfølgelig eje en Dacia, og ned til forhandleren, og så kan du tilmelde dig der. Arrangementet er som sagt gratis, og der vil være en gigantisk kagemand med 10 lys i, fordi at Dacia fejrer 10 års jubilæum i Danmark. Og der er faktisk over 25.000 indregistrerede Dacia'er på det danske veje, så der kan godt gå hen og blive rift om pladserne, for der er som sagt kun plads til 1.000 biler til arrangementet. I salute Dacia for at fejre deres ikke nødvendigvis videre imponerende biler, men at fejre det alligevel. Jeg synes, det er mega, mega fedt faktisk. Og så er der kommet bilsalgstal for april måned. Der er blevet indregistreret lidt over 12.000 biler, og det betyder faktisk, at det går rigtig, rigtig godt om på nybilsmarkedet. Der er blevet indregistreret 52.000, ja, lige lidt over 52.023 biler her i 2023 indtil videre. Og det er rigtig, rigtig, rigtig fornuftigt. I april måned var 29% af alle de indregistrerede, nyregistrerede biler, altså elbiler. Samtidig så faldt salget af plug-in hybrider med 18%, og resten var almindelige benzinmotoriserede biler. Og det ansporer mig til lige at tage en studie om de biler, vi vælger at teste her på kanalen, for der er rigtig mange, der brokker sig over, hvorfor er der kun elbiler hele tiden? Og der bliver stadigvæk solgt masser af biler med forbrændingsmotor. Det er rigtigt, de viser de her tal jo. Altså 2/3 af alle biler, der bliver solgt, har forbrændingsmotor, mens at her på kanalen er det mildest talt omvendt. Jeg tror nærmest 80% af de biler, vi anmelder for tiden, det er elbiler. Men det handler altså om, at vi her på kanalen tester nye biler. Og mange af de biler med forbrændingsmotor, der bliver solgt, det er jo ikke nye modeller. Vi kan se, at Hyundai i10 ligger som tredje mest solgte bil i april måned. Og i10 har vi testet, så det giver ikke mening at køre og teste en bil, vi allerede har testet en gang. Den test, vi lavede af i10, den er stadigvæk relevant. Det er stadigvæk de samme dyder, bilerne har. Priserne måske ændret sig en lille smule, men resten af testen af bilen, bagsædeplads, motorversioner, hvordan den kører osv., det er alt sammen det samme. Så derfor så kommer der nogensinde til at være en skævvridning, fordi selve markedet, der er langt flere lanceringer af elektriske biler lige nu, end der er af biler
med forbrændingsmotor. Det er simpelthen derfor, at der er flere elbilstest på kanalen, end man kan sige, hvad køberne ude i markedet køber. Men der ligger jo de gamle tests. Du kan bare gå ind og besøge feltet, søge på den bil, du søger, så ligger der altså også en test af alle de forbrændingsmotoriserede biler, man kan købe omme på det danske bilmarked. Og så vil jeg da øvrigt lige slå et slag igen for Kubota Kørehandskers automobil. Årbog her. Det her det er nummer 2, nummer 3, den kommer en måneds tid. Men her om bag, der er altså en oversigt over hele det danske bilmarked. Alle mærkerne, hvad jeg mener om dem, og der er en lille QR-kode ved hver test. Og hvis du går ind og tager et billede af den kode med din telefon, så får du altså testen af bilen. Så er du i markedet for en ny bil og gerne vil have det store overblik, så køb Kubota Kørehandskers automobilårbog. Enten den gamle eller den nye, der kommer en måneds tid. Og så kan du sidde i ro og mag og bladre igennem leksikonet, og de biler, du gerne vil se en test af, kan du se der. Og så har du altså ja, så kan du gøre det med en kop kaffe over i din sofa, i stedet for at sidde bag din arbejds-PC og finde ud af, at du gør det på din telefon. Men forstår mig ret, ikke? Nå, er der andre nyheder? Ja, altså, hvilke biler bliver så mest solgt? Jamen, det er bare Tesla Model Y igen. Der er den mest solgt med 626. Det er noget for de 3.000, de leverede i marts, men dem, de leverede i marts, handlede rigtig meget om, at det var biler, der var bestilt siden af der gigantiske prisnedsættelse i januar. Og det var så ligesom bunket op, og så blev de alle sammen indregistreret i marts måned. Men 626 biler er altså heller ikke dumt. Ford Kuga på anden pladsen, Hyundai i10 på tredje pladsen, Model 3, Tesla Model 3 på tredje pladsen. Og det betyder faktisk, at Tesla i marts måned blev Danmarks tredje mest solgte bilmærke. Nummer 2 var Volkswagen, og nummer 1 var Audi, og jeg tænker også, at Audi har haft en ketchup blob af nogle modeller, som de ikke har kunne levere, så har de kunne levere alle sammen på samme tid, og det er primært Audi Q4. Men de har også kørt noget skarp leasing på Q2, og så har de også solgt en del Q3'er. Så gang i det om på nybilsmarkedet, og det er jo godt for alle os, der går op på biler, og som synes, at nye biler er fede, og som godt kan lide et stort udvalg af brugte biler. Det betinger jo ligesom, at der bliver solgt nogle nye biler. Det var alt for den her uge. I næste uge kommer der i den grad fart på her på Kubota Kørehandsker. Når jeg siger her på Kubota Kørehandsker, så er det fordi, at du skal følge med omme på Instagram eller Facebook, fordi at jeg skal, om alt går vel, både at køre Mercedes GLC, den er blevet faceliftet, så skal jeg til Mallorca og prøve den nye elektriske mini cabriolet. Den almindelige ikke-elektriske mini cabriolet er også blevet opdateret. Så skal jeg til Østrig og køre Porsche Cayenne, der er blevet kraftigt faceliftet med en helt sprit ny kabine. Og så har jeg måske en date med en Ferrari sidst på ugen. Så masser af spændende content omme på Instagram. Og her på YouTube-kanalen, der kommer en test af den nye NIO ET5. Og hvad søren er den anden, der kommer en test af? Jo, det er den faceliftede Hyundai Ioniq 5, som har fået større batteri, lidt flere hestekræfter i den bagstrukne mellemstore udgave, som er den, du skal købe. Den kører nemlig på tværs af landet. Så skal vi se, om Ioniq 5 rent faktisk kan blive bedre til det der med motorvej. Så masser af spændende content, både på YouTube og på Instagram og Facebook, her fra Kubota Kørehandsker. Og husk nu ind og sign op til nyhedsbrevet, så du får early bird tilbud på den nye bog og får mulighed for at komme med til de fysiske book launches i henholdsvis Vejle og København den 1. juni i Jylland og den 14. juli her i København. Måske der kommer et arrangement mere, men jeg vil lige se, hvor meget interesse der er for de her fysiske arrangementer, hvor du altså køber en bog online, men møder op og får den udleveret fysisk, måske med en signatur, hvis du er interesseret i det. Det må I gerne lige kommentere på. Var der noget, I kunne være interesseret i at deltage i? Og hvis I er, så ind og sign op til nyhedsbrevet. Tusind tak, fordi I så med.